Hej, du skal til at lytte til en live udgave af Brian Mørk Show, og så skal jeg lige give dig et lille bid info, som måske gør det lidt sjovere for dig. Det er nemlig sådan, at gæsterne, der er kommer ind i det her show, de ved ikke på forhånd, hvem eller hvad de er. Det er noget, publikum i salen har bestemt for dem. Så når gæsterne kommer ind som karakterer, så har de ikke den fjerneste anelse om, hvad der kommer til at foregå. Så det er de er på bar bund. Så ved du det. I dag i studiet er vi ikke engang i studiet, vi er live på scenen på Comedy Zoo i København. Gæsterne er manden, der er skyldig, at Brian Mørk har en karriere, og nogle surprise gæster. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Brian Mørk, og der er mig, der er vært på showet, som er opkaldt efter mig. Brian Mørk. Som jeg lige nævnte tidligere, så er manden, der er skyld i min karriere, gæst i aften. Og der er, det er måske lidt voldsomt sagt, for der er ret mange mennesker, der er skyld i, at jeg har en karriere. Han er bare en af dem. Men han er den, der er mest skyld i den. Og det kan jeg være glad for. Det er muligt, at I eller lytterne sidder og tænker, kæft et røvhul. Han har givet Brian en chance, fordi ham hader vi. Virkelig, virkelig meget. Og hvis I sidder og tænker lige nu, så er det okay. Bare I holder kæft under showet. Han er vores første gæst. Han er tidligere chef på TV2. Han grundlagde TV2 Zulu. Han lavede engang det tv-program, der hed Gota. Giv en kæmpe stor hånd til Palle Strøm. Kom og sidde ned. Tak skal du have. Og det her, det kan jeg fortælle jer, grunden til, at Palle Strøm her, han er skyldig, at jeg har en karriere, det er, fordi jeg sad som ung komiker og skrev Dolf sammen med Michael Wulff. Jeg var bare ansat til at skrive Dolfs replikker, og jeg havde ikke rigtig lavet tv før, og så fik jeg en idé til et tv-program, og så sendte jeg en mail til en mand, jeg havde hørt om, der hed Palle Strøm. Og det var ham, og der var du chef på Zulu, på TV2 Zulu, og så gik der 2 timer, og så fik jeg en mail tilbage, hvor du skrev, ja, lad os lave det. Og det var min karriere lige der. Hvor lang tid ville den transaktion, det hedder det ikke, men hvor lang tid ville det have taget i tv-verdenen nu, hvis jeg havde sendt et forslag ind? Jeg synes, du skal prøve. Nu er jeg der ikke længere. Jeg ved det ikke. Ej, det har måske ændret sig en lille smule, men dengang var det jo, nu lyder det som om, det var lidt tilfældigt, og jeg måske endda var fuld, eller sådan noget. Ja, det ved jeg godt. Sådan var det faktisk ikke. Nu læste jeg den mail, og det virkede længe, lidt som om. Jeg havde længe haft et godt øje til Brian Mørk. Nej. Jeg husker det faktisk som om, at jeg havde lige sagt til Kjeld, der var medgrundlægger af Zulu. Jeg tror også lige inden den der mail kom, så havde jeg sagt, det kunne være rigtig fedt, hvis Brian Mørk skrev, om ikke skulle lave show. Så siger jeg. Det pjat. Sådan husker jeg det. Ja, det. Nej, jeg mener det faktisk semi-oprigtigt. Så her har jeg gået i... jeg har gået i, hvad er det nu, 13 år, 12 år, 10 år, har jeg gået og tænkt, at det bare var et mirakel, der var sket, men det var det slet ikke. Det kan man godt kalde det, men det var en del af en stor masterplan. Men på det tidspunkt var du chef ude på Zulu sammen med Kjeld. Det var jeg, ja. Jeg har lige sagt, at du grundlagde Zulu. Mm-hmm. Hvordan kan man grundlægge Zulu? Jamen, mig og Kjeld var underholdningsredaktør på TV2, og havde lavet nogle forskellige programmer. Årgang 0 har jeg lavet, og vi var med til at lave Den Store Klassefest, og nogle andre programmer. Der var også nogle, der gik virkelig dårligt, men... Ja, Den Store Mission lavede vi blandt andet også, som var et program, hvor præmien var at blive første dansker i rummet. Ja. Det skete ikke, men der var point for at tænke stort, og han vandt 1 million kroner i stedet for ham der Karsten, der vandt programmet. Men så hørte vi, at TV2 skulle lave en ny tv-kanal for unge, og det var vi også dengang. Så tænkte vi, de har garanteret alle mulige byråer, alle mulige, der arbejder dybt professionelt med det og sådan noget. Men kunne det ikke være sjovt at finde på noget? Og det gjorde vi så og brugte lang tid på, hvad vi nu, og... Så gik vi op til direktøren dengang og sagde, vi har den her idé. Det hedder TV2 Zulu. Og
så endte det med, at vi fik nøglerne, og vi sagde, at vi var sådan helt høje i hatten over det også samtidig. Så vi har den rigtig god idé, men vi kan ikke ligge sammen med TV2 rent fysisk. Vi er nødt til at flytte et andet sted hen og have vores eget lille sted, som så var i Kødbyen. Mm-hmm. Og det endte alt sammen med at ske. Og det var helt fantastisk. Så det lyder også igen lidt som et mirakel, ikke? Jeg tænkte, var meget nemmere dengang. Man kunne bare komme og bede om noget, så fik man det. Ja, sådan virker det. Sådan tror jeg faktisk... Altså lige med det var det lidt sådan, ja. At vi sådan lidt, når bliver det os? Are you serious? Altså er der ikke, der må der være alle mulige andre rigtige professionelle, der også gør et eller andet, men det blev os. Men ellers vil jeg sige, der er mange andre ting, der ikke gik nemt. Det føles faktisk nemt, nu du siger det. Men nu siger du, I var unge dengang. Hvad er ung? Det var sidste 20'erne. Det synes man er ung, når man er 8. Jeg er lige fyldt 48, ikke? Så unge, det er sådan noget sidste 20'erne. Det er meget sjovt igen, at du siger, at du er 48. Jeg er 42 gammel. Jeg sad som en stor dreng og så det TV-program, der hedder Gota. Ja. Og der var jeg en stor dreng, og du sad som en voksen mand i TV. Gjorde det? Jeg synes, det er stadig ikke sikker på, om jeg føler mig som voksen mand, men det er da glad for, du siger. Jamen, det synes jeg, der er på den måde, du siger det. Der er ikke så stor forskel på dig og mig, men jeg ligner din far. Ja, det har jeg også tit undret mig over. Det synes jeg er umådeligt. Er du min far? Jeg kan ikke. Hvad er det, din mor hedder? Torsten. Nej. Hun hedder Hanne. Ja, jeg har aldrig været sammen med nogen, der hedder Hanne. Nej, okay. Eller... Det er ikke, hvad jeg har hørt, men okay. Det er din historie. Men i hvert fald så blev du chef på Zulu. Ja. En ting, jeg har tænkt mange gange på, og som jeg tror, mange mennesker har tænkt på, det er, at TV2 Zulu, I må have fundet på navnet, før folk opdagede racisme. Altså faktisk, det var noget, vi var enormt bevidste om nogle af de der ting, og vi vidste, vi ville have et navn, som skulle... To ting, det skulle være... Første gang, du hørte det, så ville du kunne huske det, og det andet var, at du skulle tænke sådan, hvad hed det? Mm-hmm. Og det var præcis den reaktion, vi fik, ikke mindst hos chefen for TV2, der sagde, hvorfor hedder det TV2 Zulu? Og det var præcis, fordi dengang alle kanaler, de hed DR1, TV2, TV3, TV4, TV5, så tænkte vi, nej, det skal ikke hedde TV8, det skal hedde TV2 Zulu. What? Så det var grunden til det, men du var fuldstændig ret i forhold til det, at vi havde et møde med den sydafrikanske ambassadør. Inden på, du kom jo selv rigtig meget på Zulu i mange år. Vi havde det her morfarrum, som var vores møderum, som var sådan intro retro stil med gamle møbler og sådan noget. Der sad vi så, mig og Kjeld, der simpelthen ser så hvide, sådan små nazi aktive apartheid pro agtige typer blege og sådan noget. Og så sad den sydafrikanske ambassadør, der havde, jeg vil lige sige, reddet med Nelson Mandela. Jeg formodet ikke reddet, men det havde kæmpet sammen. Ja. Og så vi købte den her store sportslagkage fra La Glace, fordi vi tænkte, det vil han da sikkert godt kunne lide. Ja, helt hvid kage, så. Og der gik, altså under det møde gik det, ja, og det kørte skide godt for Zulu, det var pisse sjovt at lave, eller alle mulige sjove programmer, og vi var bare sådan, nå, nu skal du høre, hvorfor der hedder Zulu, og sådan rigtig, det vil han sgu da synes er meget sjovt. Og sådan, altså, du ved, når man også sådan en sydafrikansk, hvis de kaldte det TV2 Viking, ville det også, nej, det er da bare sjovt. Og så under det møde gik det bare op for mig, der var bare så stor forskel på hans liv og mit liv. Mm-hmm. Fra den pæne del af Amager, som min mor plejer at sige. Uskyldigt, ligegyldigt liv, jeg havde levet. Han havde virkelig haft et svært og hårdt liv, og der var ikke plads til at synes, det var skide sjovt. Det var der, det gik op for dig, der var forskel på Amager og Soweto, simpelthen. Ja. Der var du ikke? Ja, fuldstændig. Så det endte sådan, at han rørte heller ikke kagen. Så, sur. Nej, han var ikke sur, han var faktisk meget sød og sagde sådan, altså jeg må bare sige til, at jeg synes ikke, det er sjovt. Og... Nå, han var rigtig sur, altså han var lige irriteret. Han var ikke sur, han var bare ikke i det humør til at synes, noget var sjovt. Skal også sige, at når man ankommer ud på Zulu, så var der sådan en 2 meter høj metalskulptur af en Ungabunga negermand. Var det første, man så, når man ankom? Ja. Og så var Sten Langeberg, der nu er vært på Godaften Danmark, han var jo receptionist. Det var han i mange år. Det var, ja. Det er meget positivt, at folk starter sådan. Jeg ved ikke, om I kender Christian Bitz, ham der kostmanden. Han var bartender hernede på Comedy Zoo før i tiden. Mm-hmm. Hvem er det mere, der har stået hernede? Felix Schmidt har været bartender hernede også. Okay. Så det er hernede, man starter. Der er større chance for at få en tv-karriere op i baren, end der er på scenen hernede, kan jeg se. Det er meget interessant. Hvis nogen skulle være interesseret. Lille insider-tip der. Du var chef på Zulu hvor længe? 7 år. Og så holdt du simpelthen op, fordi at du fik et bedre tilbud? Ja, jeg blev forfremmet til programdirektør for hele TV2 og alle TV2's kanaler. Så det skulle vise sig at være en rigtig dårlig idé for alle parter. Men det fandt vi først ud af 6,5 år senere, hvor jeg brugte de sidste 4 år på at
prøve at forklare, hvorfor seertallene dykkede. Det var ikke kun, fordi jeg var en idiot. Det var også noget, der hed Netflix og sådan noget. Men du fik, altså, folk troede jo mere eller mindre, at det var din skyld, ikke? Fordi alle holdt op med at se TV2. Jo. Det gik rigtig, rigtig dårligt for TV2. Vi var tre sekunder, før jeg gik med sådan en gul stjerne, hvor der bare stod jude, og så folk pegede på mig. Så nej, det var helt fint. Vi skildes absolut som venner. Det var super sjov tid, og jeg var også glad for det. Jeg skulle noget andet. Men det er ret interessant, fordi at i den periode, der var du den mest magtfulde mand, jeg nogensinde havde mødt. Du sidder med mig, chef. Det er med mig sørgeligt at høre. Nej, som jeg nævnte tidligere, jeg har ikke nævnt så mange mennesker. Jeg har ikke mødt så mange mennesker faktisk. Men du sad jo på, du var en af de øverste chefer på TV2. Ja. Og du havde rigtig mange mennesker under dig. Og jeg havde simpelthen 325 medarbejdere. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig vanvittigt. Nu har jeg tre, hvor flere af dem har støtte fra kommunen og alt muligt. Og man må ikke tale hårdt til dem. Men de er enormt søde. Der er ikke så meget ballade som de der 325, der sad sådan her til stormøden. Ja, nu kan lytterne og ikke se. Og hvad vil du så komme og fortælle os nu? Dig fra København med brillerne. De sagde det på fynsk. Ja, men udover du havde mere end 300 ansatte, så var der også der bestemte, hvad vi så i fjernsynet. Ja. Alle i Danmark så i fjernsynet. Kun på TV2's kanaler, ikke på... Ah, okay. Jamen, det påvirkede faktisk også, hvad de andre kanaler lavede jo. Det er min skyld, Badehotellet for eksempel. Altså, det er ikke mig, der lavede det, men det var mig, der... Fandt på det og skrev det første mange år. Nej, det var det ikke. Det var nogle andre, men det var... Ja, ja. Men kan vi prøve at nævne nogle af de største succeser, du har sat i værks? Vi kommer til de største succeser, jeg skal lidt. Okay. Fra min redaktørtid... Udover Brian Mørk Show. Ja. Åndernes Magt, stor klassefest, da jeg var redaktør. Zulu, vil jeg sige. FC Zulu, som mig og Kjell jo fandt på. Zulu Bingo var vi rigtig glade for. Åndernes Magt har vi ikke lavet, men vi har commissionet det. Kloven har vi også commissionet, og Las Vegas, og Brian Mørk Show. Og i TV2-tiden, der blev det jo mere og mere strategi, så der var jo længere og længere til, at jeg selv havde noget med det at gøre. Ja. Men Knæk Cancer fandt vi da på, mig og Kjell. Det er sgu egentlig rimelig stolt over. Og det, der knytter sig egentlig en testikelhistorie til faktisk lige præcis Knæk Cancer. Nå, for det. Jeg ved ikke, hvor mange mænd herinde har taget sig selv på testiklen nogensinde. Det har I formodentlig alle sammen. Der er ingen grund til håndsoprækning, selvom tak fordi du... Nej. Jeg troede på et tidspunkt, der var noget galt med mine testikler. Jeg ved ikke, hvorfor vi kommer ind på det. Det var den cola, du gav mig. Men... Så jeg endte simpelthen med at ligge til scanning på Gentofte sygehus. Må jeg spørge dig først, bare for i det her lille lukkede rum. Hvad troede du, der var galt med dine testikler? Jeg synes ikke, de var helt, som de skulle være. Kan du gå mere i detalje? Var det farven? Var det konsistensen? Nej, det var ikke noget ulækkert. Altså, det skal man slet ikke. Det var noget smukt. Men da jeg lå der og blev scannet, så var det ikke særlig sjovt. Altså, så tænker jeg, fuck, lige om lidt, så siger han, kan du se den skygge? Og så tænker man sådan helt mod i allen. Agtigt. Der var ikke noget galt, men da jeg lå der, så lovede mig selv, hvis jeg slipper levende for det her, så skal jeg simpelthen gøre et eller andet for kampen mod cancer. Og så kælder mig at snakke om det 5 år. Det var på Zulu, vi havde lavet det, der hed det Fuck Cancer, og så tænkte vi på TV2, der skal vi nok lige trække det. Der hedder det Knæk Cancer i stedet for. Ja. Det førte til det. Så det var FC en af de store succeser. Det er meget interessant. Hvis du havde ligget hos lægen med fnat, så havde vi støttet noget andet. Så havde vi støttet noget helt andet. Ja, så havde syfilis været udryddet. Fuldstændig. Så, men det var nogle af de store succeser. Hvad har du lavet, som vi måske tænker, hvad fanden var det? Det kan jeg ikke huske. Eller hvor vi tænker, hold kæft, det er du ikke stolt over. Altså, jeg vil sige, den store mission kan man måske huske, som nogen vil kalde det et flop. Men troede I virkelig? Det var performance art. Det var meningen, ikke seriøst, at I kunne sende en mand ud i rummet? Nej, altså det troede vi ikke. Men vi vidste på det tidspunkt, der var udskrevet noget, der hed The X-Prize i USA, som var en masse penge fra regeringen til de første, der lavede kommerciel rumfart. Rumfart i betydning af at flyve 100 km op i luften. Det er der, hvor det er 10 gange så højt som sådan normalt fly. Det er der, hvor det begynder at blive sort, universet, og man kan se jordens krumning. Ja. Der var en ret stor sandsynlighed for, at det ville ske. Mm-hmm. Og derfor så købte vi en billet på det før, noget, der hed Space Adventures, som var nogle af de første, man sådan reelt troede på. Og vi fik nummer 65 i køen, tror jeg, den plads havde vi. Og så sagde vi, nu tror vi på, vi satte en tidsfrist. Jeg kan ikke huske, hvornår vi lavede programmet. Det var 2001, cirka. Og så sagde vi, tror jeg, hvis ikke du er vinderen af i rummet inden 2007 eller sådan noget, så får du penge i stedet for, som var 1 million. Okay. Og ham, der så vandt, Carsten Marquardt, som var altså virkelig sådan en stand-up guy, der endte med at droppe sin studie og i stedet for at læse til jægerpilot, fordi han blev så grebet af det. Nå. Han, da dagen så kom, hvor han ikke havde været i rummet, og ikke var blevet først dansker, så ringede han, fordi han skulle vælge, vil du have pengene, eller vil du blive stående i køen?
han ville blive stående i køen i stedet for at få 1 million kroner. Så gik der 6 måneder, så ringede han. Jeg har lige snakket med min kæreste om det. Vi vil gerne have pengene. Så hun må hellere have en... Ja, han har også fået små børn og alt muligt, så det var jo dybt sympatisk. Ja, okay. Og det har også været rigtig pinligt, hvis han havde sagt, at jeg vil gerne blive i køen, fordi han havde ikke været første dansker. Ja, han kunne sidde i køen stadigvæk nu. Ham der, den anden, der lige... Ja. Ja. Så det var en liten flopper. Hvad ellers har du lavet, som du tænkte, det behøver vi ikke at lave? Altså, det har vi gjort pænt meget af, vil jeg sige. Nogle ting var måske meget sjove, men det synes andre mennesker ikke. Altså, comedy-wise, mine 2 yndlingscomedy-programmer fra Zulu-tiden, udover måske Klovn, det var Gustne Timer, var det ene, som du selv var med i. Gustne Gensyn? Gustne Gensyn, som var en slags parodi på noget, DR2 havde, der hed Gyldne Timer, hvor man genså gamle klip fra DR. Det var virkelig sådan, det var virkelig mærkeligt og ærgerligt og trist. Ja. Så ideen... jeg bad om at nævne de flops, du havde lavet. Gustne Gensyn, det var så klip fra programmer, der aldrig har eksisteret. Så det var alle mulige klip fra gamle programmer, med komikere, som så var... Det var skide sjovt. Det var skide skægt. Kiss My Basic var det andet store hit, synes jeg, som Michael Wulff lavede. Ja, og der var 4 mennesker stort. Flere, der så vores, end der så det, tror jeg. Ikke? Ja, det var cirka der. For der har været 12 serier i alt på begge Men det er et spørgsmål om tid, før folk opdager det. Tror jeg. Meget lang tid, tror jeg. Så... Ja, hvad har vi ellers? Vi lavede rigtig mange på TV2. Lavede vi en hel masse. Vi startede meget kaldt sådan en fiktionsstrategi, hvor nu skulle vi begynde at lave mere fiktion, for op til da, der havde... Der var det kun DR, der lavede store tv-serier. TV2 havde nærmest kun lavet Strisser på Samsø, der lykkedes. Så man lavede alt muligt, der ikke var lykkedes. Hotellet og alle mulige andre serier, jeg glemt, som pisse dyre. Så nu skal vi op på hesten igen, og de første 4 serier, vi lavede, gik rigtig dårligt, og var måske også dårlige. Blekingegadebanden var på en måde meget fed, men lidt for arty. Så lavede vi sådan en idé om Fame Glee, der hed Store Drømme, som I også fuldstændig har glemt. Og et par stykker til. Det er det gode ved nogle flops på nær noget med rummet. Det glemmer folk. Man glemmer morgenen. Ja. Men det gode var så lige... Jeg havde lige haft et møde med direktion, med direktør, og jeg kunne mærke klippekortet. Det var sådan, man skulle til at fedte det bag. Der var ikke mange flere klip i kortet til at lave flops på det der fiktion, for det er pissedyrt, og det tager 2 år at lave. Mm-hmm. Men så lavede vi Rita, og så lavede vi Digte, og Badehotellet kom lige bagefter. Så kørte toget, og så blev fyret. det tror jeg var en klog beslutning fra TV2 side. Godt, jeg står ret meget i gæld til dig, men jeg er ikke den eneste, der gør det egentlig. For hvis du tænker på, hvor mange komikere i Danmark, der har fået deres start på TV2 Zulu. Altså det er jo godt at vel halvdelen af alle, der lever af comedy nu, er startet på TV2 Zulu. Ja, men det er jo likewise, det er jo lige så meget jer, der gjorde, at det blev en succes. Så det er jeg står lige så meget i gæld. Jeg vil stadig sige, hvis du står på en bar et eller andet sted, så er der komikere, der gerne vil købe dig en øl. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Og jeg er en af dem. Det er sgu glad for, at du siger. Nu er jeg godt nok både gift og alt muligt. Jeg går aldrig ud mere og ved ikke, hvor man skal gå hen, når man skal ud og sådan noget. Jeg er 48. Men det skal jeg huske. Godt. Jamen så vil jeg sige... Hvor går man hen egentlig? Jamen jeg har ingen. Jeg er lige så gammel som du er. Jeg er også, og jeg er du er ældre, og du er min far. Det er jeg glemt. Vi holder lige en stor pause, men tak til Palle Strøm. Jeg ved ikke, om det er gået dit øre forbi, men Brian Mørk Show er på tur i hele april måned. Ja, vi tager rundt og laver det live. Og hvis du er i Odense den 14. eller i Fredericia den 15. april, så skal du splidme, købe en billet og komme og se os. Den 14. er vi på Slagteriet i Odense. Den 15. er vi på Det Brunske Pakhus i Fredericia. Og når jeg siger vi, så mener jeg undertegnet Brian Mørk og Thomas Hartmann og Brian Lykke. Og måske en special guest de 2 forskellige steder. Så der er ikke rigtig nogen undskyldninger. Du er nødt til at købe en billet. Hvis du ikke gør det, så er der en af os 3, der kommer til at dø. Brian Mørk eller Thomas Hartmann eller Brian Lykke vil rent faktisk dø, hvis du ikke køber en billet. Ja, det er et stort ansvar. Men nu er det dit ansvar. Og så skal du huske, lige så snart du har lyttet den her podcast færdig, ind på iTunes, giv den 5 stjerner. Jeg ville ønske, der var flere stjerner, du kunne give den. Men der er kun 5. Du er nødt til at gøre det. Fordi ellers, ja, så dør vi også. Så dør vi alle 3, hvis du ikke gør det. Hold kæft, en god reklame. Kender det med, at man tænker, hvis den reklame havde en lille hund, så havde jeg købt den. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Tak. Tak. Palle Strøm sidder stadig med her, og tak for det. Men nu skal vi have nogle surprise gæster. Det er mennesker, jeg aldrig før har mødt. I skal give en kæmpe stor hånd til en... er han klar derude? Jeg har ikke nævnt dit navn nu. Bare vent til at sige sagt dit navn. 2 sekunder, så siger jeg navnet på dig.
Giv en stor hånd til en mand. Det eneste, jeg ved om han er pirat. Giv ham en hånd. Velkommen til. Sid ned. Jo, tak. Det her, det er Palle. Og hvad hedder du? Hej, Palle. Jeg er Chalfe. Chalfe? Chalfe. Chalfe, velkommen. Chalfe Bastyrk. Chalfe Atatürk? Nej, Bastyrk. Bastyrk? Ja. Okay, velkommen til. Jo, tak. Det eneste, jeg ved om dig, det er, at du er pirat. Jamen, det er jeg også rigtigt. Altså, jeg er pirat. Altså, det er altså, sandt at sige, så er jeg på dagpenge lige for øjeblikket, men... men jeg er pirat af profession, kan du sige. Men det er... Det er en branche, der er udfordret, vil jeg sige. Det er nogle hårde år, altså det er det fandme. Ja. Så der er ikke lige noget at rive i lige nu, altså. Men er der en... når det er din profession, så må der have været en form for uddannelse. Er der en skole, du har gået på? Jamen, ja. Jeg går på piratskolen, men jeg tager en helvedes masse efteruddannelse også. Ja. Og det koster. Det er sæt med dyrt, fordi det er jo altid udlandet, man tager efteruddannelse som pirat. Ja. Der er ikke rigtig så meget i Danmark at komme efter. Altså, nej, der, nej. Meget lidt pirateri og i det hele taget i Danmark. Altså, der er en lille smule over ved Roskilde Fjord, men altså er der faktisk ikke rigtig noget. Altså. Det var noget med, at du havde et helt særligt afgangsprojekt, da du gik til eksamen på piratskolen. Hvad var det, det var? Jamen, det er rigtigt. Jamen, det handlede om, om kanonerne. Hvordan man ligesom kunne optimere dem, så at sige. Altså, så de også kunne fungere under vand. Fordi nogle gange, så synker man jo for fanden. Altså. Og så er det jo med ligesom, at de også kunne komme til det. Så jeg fik ligesom overbevist folk om, at man ikke skal bruge de der gamle med lighter. Altså ligesom med men du brugte lighter simpelthen i gamle dage? Ja. Op til 1680'erne, tror jeg. Og det lighter, ikke? Altså, så gik man over til tændstikker. Det er lidt mærkeligt, at jeg omvendt. Men altså, det er en speciel branche, kan man sige. Altså. Du nævnte, at du har været, der er mere pirater i udlandet. Hvor har du været henne og pirate? Om det er mere efteruddannelse. Men altså, jeg har været en del i Afrika selvfølgelig, ikke? Det er jo dernede, the big box are, når det endelig er. Men altså, efteruddannelsesmæssigt har jeg været meget i Amsterdam. Før i tiden var det Rotterdam, for der ligger den her store havn. Det er ligesom noget ved. Men altså, efterhånden, som finanskrisen ramte også vores branche, så er det så flyttet til Amsterdam. Simpelthen fordi, der går flere fly, det er nemmere, og det er billigere at komme derned. Og så har de alle de her kanaler. De har ligesom, kanaler, ja. Hvor man ligesom øver sig, men det er samme modelbåde, ikke? Fordi vi har ikke rigtig penge til at gøre det ordentligt, så at sige. Det er meget teori. Meget teori er det hele. Men fortæller du mig nu, at I bruger små modelpiratbåde? Ja. Lego. Til at angribe andres modelbåde, eller hvordan foregår det? Ja, men det er jo bare simuleret. Altså, så leger vi jo ligesom, så at sige, at vi angriber nogen, ikke? Ja. Og så nogle af de andre pirater på kurset, de er så almindelige mennesker, som er ude at sejle, for eksempel. Okay. Hvad er det for nogle mennesker, der bliver pirater? Hvad er nogle af dine bedste venner? Det er vi alle mulige slags. Altså, der er sønner af direktører og sønner af alle mulige. Altså, vi er alle mulige slags. Alle mulige. Og det er faktisk meget spændende. Men faktisk ikke så mange danskere. Jeg tror, vi er en 6-7 stykker danske pirater. Hvor mange er der i alt? En er forsvundet. Jørgen, vi ved ikke, hvor han er. Han er væk på 6. år. Er det stadig sådan i 2016, at pirater har et piratnavn? Ligesom, du ved, sort skæg og Rakam den Røde og den slags. Ja. Det er noget, det med først, man, altså, det får man faktisk med sit afgangsbevis. Så får man navnet med, og det skal man ligesom kalde sig, når man er ude på togt. Og det er meget rart, ikke? Fordi så kan du også... Det er jo, som sagt, lidt slow for tiden, ikke? Også, så jeg er jo supplerer op, blandt med at ryge sne og sådan noget. Og så er det fedt, man ligesom har sit private erhverv, eller hvad skal man sige, bierhverv for sig, og så det her, fordi det er jo en kontroversiel branche, kan man godt sige. Altså. Ja. Men jeg tror, det jeg gerne ville vide, det var, hvad dit piratnavn var, egentlig. Det er Fløjte Jan. Fløjte Jan? Ja. Hvordan fik du det navn, siger du? Jamen, jeg tror, det kommer af, at jeg elsker Lange Jan, altså de her, at spise. Ja. Jeg spiser altid. Så derfor var Jan lige op over, så pifter jeg bare meget. Altså, så men du hedder ikke Pifte Jan? Nej, det er... Ja, det studier jeg egentlig også over, men det er fløjt i den, altså. Men det har jeg meget med, når jeg ser folk, så får den lige den der. Ja. Hvordan får man lyst og interesse i at være pirat som lille dreng? Jeg ved faktisk ikke. Jeg har altid været med at brandmand. Det var sådan en typisk drengedrøm at være brandmand. Ja. Men så fik jeg sgu... Jeg fik koldfødder med alt det ild der. Jeg synes sgu, det kan godt være lidt uhyggeligt også. Altså, med alt det røg. Og det, men så tænkte jeg, frisk luft... Og så må jeg også høre om, jeg troede, at der var, altså det tror også mange folk tror, at det er meget lukrativt. At det er masser af damer og dollars og store guldkæder, ikke? Og man kører rundt i store biler og sådan noget. Det er sgu,
er sgu tungt, det er det fandme altså. Og jeg synes også, alarmklokkerne begyndte at ringe, da de sagde, at Somalia var det nye land for pirater. Altså, man skal bare fandme godt nok nedlægge en båd, for der er noget kast der, ikke? Altså. Hvad så i din hverdag? Er der, hvornår bruger du sådan nogle af de der piratskills, du så har? Jamen ikke så meget. Altså rense kanoner og... Du ved, tage bandana på og sådan noget. Det er jo ikke, man bruger det mest på båden, ikke? Det er egentlig ikke så meget i hjemmet, altså. Jeg pifter selvfølgelig en hel del, også hjemme, altså. Ellers så er det egentlig ikke så meget, altså. Og det er jo ikke så tit, man lige klipper en arm af en mand, altså, med sit svær ude nede på gågaden. Altså, det er det jo ikke, altså. Har du mistet nogle af dine legemsdele, sådan rent klassisk piratagtigt, og har du en papegøje og sådan noget? Altså, hvad ved dig af piratkendetegn? Jamen, det papegøjer, de koster fem med knaster, altså. De er meget dyre. Jeg har et par undulater. Så har jeg ikke nogen tæer på den højre fod. De blev klippet af en gang under et forhør. Et forhør? Ja. Det tror jeg ikke, jeg vil høre, hvad det er. Det var pirater, som troede, at jeg var kaptajn på vores skib. Det var jeg ikke. Og så ved femte tog, så sagde jeg, okay, vi tror på dig efterhånden. Så, men sådan det. Altså, det er jo en erhvervsrisiko. Altså, ja. Det er jo ikke nok at være, altså. Så har jeg heller ikke en pløk i kæften. Eller det vil sige, det har jeg jo, men alle tænder er kunstige, simpelthen. Og det er så på grund af cola, det er ikke noget med pirateri. Altså. Jeg elsker cola. Jeg kan kraftedeme ikke få noget lov, altså. Jeg drikker ikke andet end cola. Jeg hader vand, for eksempel. Jeg drikker bare cola hele tiden, altså. Som pirat, det må have været noget af et chok for din familie at få videre, at deres søn ville ud og plyndre og voldtage. Ja, men altså min far har jo sådan lidt, jamen, altså, hvis det er det, du vil, altså, så gå for det. Altså. Han er altid været nervøs for, hvad fanden jeg skulle ende som. Ikke? Ja. Hvad lavede han der? Jamen han er børnehavepædagog. Og han vil gerne have mig over den branche. Han synes, han jo er dejlig også. Altså, det kan han da godt lide. Ja. Men det har aldrig rigtig været noget for mig. Altså. Det er også, jeg er måske lidt voldsom også, når jeg har med børn at gøre. Det er tit børn, der græder i min nærhed. Jeg ved ikke. Er du mere inspireret af din mors karriere? Ja, det er jeg vel egentlig. Som danser. Altså, det er jo lidt... Det er jo meget elegant. Branche, ja, ikke? Altså, ja. og med udklædning og sådan noget der. Det kan jeg godt lide. Altså, at tage pirattøj på og sådan noget. Man kan også godt sige, det er lidt en dans. Altså, det er kampen der, ikke? Du har jo modstander, og hvem er med dig, og så danser man igennem med sværen og sådan noget. Det er jo lidt, der er lidt over det, synes jeg. Og så du har været i kamp mod fjender? Ja, ja. Nå, det er meget spændende. Vi simulerer det også, men altså... det er meget teori, de her år. Det er det, ja, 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 ja. Men I har et skib. I har et rigtigt piratskib, ikke? Jo, altså, vi kalder det piratskib. Altså, det er jo en ombygget fiskerbåd, ikke? Altså, som vi ligesom har tunet lidt her og der, ja, ikke? Altså, og boret nogle huller i, så vi kan have vores kanoner, kalder vi dem. Men hvad er det? Det er jo revolver. Altså. Oh, men I har revolver? Ja, det har vi. Ja. Ja. Ja, ja. Hvad er det for nogle mennesker, der engagerer jer, og hvad er det, I tager ud og laver? Jamen altså, det er igen skiftet lidt. Fordi før i tiden, så var det jo velhavende typer, ikke? Som måske lidt overraskende. Måske tror man, det er nogen, der gerne vil have penge. Altså, det er simpelthen velhavere, der gerne vil have flere penge. Og få ramt på deres konkurrent, hvis det er en eller anden skibsredder eller noget. Ikke? Så siger kan du komme med et navn på en person, du har arbejdet for? Altså, vi er jo alle syv pirater, der har arbejdet ret meget for Mærsk. Er det rigtigt? Ja, men det er jo meget tys. For satan, det må ikke komme frem nu. Vi har virkelig sænket mange containerbåde. Altså. Ja. Og det får man så cool cash for der kan ikke noget komme efter. De synker jo helvedesfart, ikke? De er jo pisse tunge. Så får vi bare pengene der. Det er jo fair, hvis man ligesom kan ryge sådan et skib, og så får lov at gå på hugst, ikke? Altså, ja. Det er jo fedt. Har du nogensinde begravet en piratskat? Nej, jamen, vi rigtig har haft nogen skat, så jeg har faktisk ikke rigtig gjort det. Nej, men vi har været meget på at kigge efter nogen og fundet nogle skattekort og sådan noget. Vi er også satan, vi blev snydt en gang, hvor vi fandt det fineste skattekort. Ikke? Vi blev brændt i siderne af det hele. Det var simpelthen så flot. Der, vi tænkte, hold da kæft, man, der stod 1792 nede i bunden og sådan noget. Og så kunne vi jo se, det er kraftigt med Fyn, det der. Og så også afsted, ikke, og vi sejlede. Vi var på det tidspunkt, var vi over i omkring Indien. Så det tog en helvedes tid at komme til Fyn, ikke? Og så... Så kommer Per lige til, og jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Vi rejste det tog flere måneder at komme tilbage til Fyn, og vi har overhovedet ikke overvejet at kigge på bagsiden af det her skattekort. Da han kigger om, så står der en Anders Sand oppe i hjørnet. Altså, for satan. Ej, det er også dumt, ikke? Ej, det var dumt. Det var satan, det var dumt. Det var en sjov aften i Odense der på Crazy Daisy. Har du nogle flere spørgsmål til ham lige nu, Palle Strøm? Hvor ser du dig selv i 10 år, om 10 år med det her?
Det kommer meget an på, hvordan branchen udvikler sig. Fordi jeg må da indrømme, jeg vil være godt træt af det. Altså, jeg har også sådan, en del sms-lån, der står og venter for at blive betalt ikke med alle de efteruddannelser der. Så der skal gerne ske noget snart, ikke? Og så har vi også, vi har jo ændret meget struktur i ledelsesstilen blandt pirater. Vi har meget flad struktur nu, hvor vi før havde en kaptajn, ikke? Så det er ikke sådan, man kan gå efter at få en højere titel, fordi vi er bare pirater. I har ikke kaptajner længere? Nej, helt flad struktur. Vi er alt op til, vi stemmer om alt. Så I er alle sammen kaptajner? Ja, det kan du sige, altså. Ja, det kan du da godt sige. Okay. Eller bare pirater, ikke? Altså. Ja. Er det en branche, du vil foreslå folk at gå ind i, eller? Ikke for nuværende. Nej. Men altså, det er klart, hvis vi får et opsving, så er det da pissefedt. Frisk luft og masser af penge og får lov til. Det er jo sådan lidt røvere soldater, ikke også? Eller det er det jo. Hvad er det allerbedste ved at være pirat, hvis vi lige kan få det her på faldrebet? Det allerbedste ved at være pirat, det er alt det fisk, man får. Jeg elsker fisk. Altså, vi fanger fisk hele tiden. Altså, der er ikke, fordi I sejler på en fiskekul. Ja, præcis. Ja. Er der en lille mulighed for, at du i virkeligheden er fisker? Altså, jeg tror, vi snakker om, at vi ikke skulle... Jeg har sagt noget, jeg ikke skulle have sagt, altså, men... Nej, det er bare... Altså, det kan du godt... Altså, det, ja, altså... Du er også fisker, også fisker, lad mig sige sådan. Ja, okay. Hvad hedder dit stolte skib? Skibet? Ja. Marianne. Det er bare Marianne. Ja. Opkæft efter. Det er efter Pers hund, Marianne. meget, meget fin dobbermand. Meget, meget fin hund. Ja. Så, som døde i en tragisk trafikulykke. Og så spurgte Per, kan skibet ikke have Marianne? Selvfølgelig. Det brækker vel held, eller? Godt. Så det er Marianne, ja. Vi er desværre ved at have mangel på tid og være nødt til at sige velkommen til vores næste gæst. Jamen, det gør der ikke noget. Hvis du bliver siddende her lidt. Ja, selvfølgelig. Kaptajn, så synes jeg, vi skal give en kæmpe stor hånd til vores næste gæst. Velkommen til en præst. Velkommen til. Og når man sidder og hører den her podcast, så er det jo ikke live, men jeg kan fortælle, at vi optager det her i påsken. Det er skærtorsdag i påsken, og det er jo meget pudsigt, at vi har fået en præst lige i den her, måske den helligste tid for kristne mennesker. For du er en kristen præst, er du ikke det? Nej. Må jeg starte med at få dit navn, undskyld? Jeg hedder... Iber. Kipper? Iber. Iber hedder du. Pastor Iber. Pastor Iber. Har du været efternavn? Nej. Pastor Iber. Du er ikke en decideret kristen præst. Du er fra en anden form for trosretning. Ja. Ja, det er jeg. Jeg prøver bare at komme i kontakt med Gud. Ja. Og det kan præster godt. Ja, nogen kan vel påstå, at de kan. Men hvordan gør du det? Jeg beder meget, meget til ham. Mm. Eller hende. Du er ikke helt sikker på, om det er en dreng eller en pige? Nej, for jeg har ikke fået fat i ham eller hende endnu. Hvordan gør du? Hvordan beder du? Kære Gud, siger jeg. Må jeg prøve at stoppe dig en gang? Jeg ved, at der er en... en meget god kur imod at stamme. Jeg ved, at hvis man synger, så kan man ikke stamme samtidig. Så folk, der stammer rigtig voldsomt, hvis de synger. Jamen, så Ejner er et godt eksempel, faktisk. Hvis man synger, så stammer man faktisk ikke. Så måske kunne du prøve det. Så nu stiller der spørgsmålet en gang til. Hvad skal jeg synge? Spørgsmålet var, hvordan gør du, når du skal have kontakt til Gud? Jeg kan synge, mens hun bare sang. Det hjælper ikke, Brian. Nå, hvad? Hvad er navnet på din trosretning? Det er en form for stammereligion. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det må du forklare mig, hvad? Noget med ånder og maner. Åndemater. Og hvad betyder påsken så for jer i den her åndemater, tro? Det betyder, at i morgen bliver lang dag, hvis man stammer.
Folk synes, det er meget langtrukken, hvis man stammer hele tiden. Og ja. Hvor skal du tilbringe din lange fredag? Jeg skal prædike ned i kirken. Men der kommer ikke så skide mange, vil jeg sige. Og har du et tema for din prædiken? Hvad har du tænkt dig at prædike om? At man skal være meget overbærende over for folk, der stammer. Hvor mange vil du sige, der er med i din lille trosretning, din lille religion? Hvor mange tilhængere har du? Vi er i hvert fald... Jeg ved det ikke helt, faktisk. Et skud på tasken. Slag på tasken hedder det. Mig og andre. Ja. Der er også, der stammer. Ja. Alle er velkomne i min stammereligion. Hvordan ser du på sådan noget som pirateri? Nu har vi jo vores pirat ved siden af os, som ikke er kaptajn, vil jeg sige, for det er jo flad struktur. Men hvordan ser du på sådan noget som pirateri? Det er spændende. Jeg synes ikke, man skal kopiere CD'er. No. Nej. Mere hvis... Og hvordan ser du på religion? Jeg synes, det er crap. Simpelthen, altså. Jeg synes, folk skal holde op med det. Fis der. Jeg har tendens til at være enig. Hvor længe har du været præst, må jeg spørge om det? Jeg har bedt til Gud, siden jeg var lille. Men fordi han ikke er, troede jeg, at jeg skulle tættere på ham. Og så ville jeg være præst. Ja. Sjovt nok, har du ikke svaret på spørgsmålet. Hvor længe har du været præst? Det har jeg været i et år. Hvor gammel er du, må spørge om det? Jeg er 28. Godt. I din lille religion her, den er ikke kristen, det er mere en stammagtig religion, hvilket betyder, at der er ånder, der findes spøgelser. Er det sådan en primitiv religion, hvor der er ånder i dyr og i træer og i sten og den slags? Nej, der er ånder i træerne. Ja? De stammer også. Der er ingen nedergrænse. Noget af det spændende ved religion, det er nogle af de der ritualer, der altid er. For eksempel en vielsesritual, det er jo en meget stor ting i de fleste kirker. Hvad er vielsesritualet i din trosretning? Der er ikke nogen, der bliver gift med en, der stammer så meget som mig. Fordi det bliver et problem, når man siger, tager du ham til ægte, og der er en, der siger, så ender man med at sige nej. Men det må betyde, at du er ikke selv gift, du er single? Nej. Helt single. Har du noget familie? Nej. Ikke engang mor og far? Hvad er der sket? De gav mig fra sig, da jeg var helt spæd. Gav dig til hvem? Ulve. Det tror jeg, du er nødt til at forklare mig. Hvordan foregår det? De var trætte af, at jeg stammede, når jeg græd. Jeg havde stammekolik. Det skulle være noget af det værste. Ja. Men det er ikke noget, du kan huske selv, kan jeg forestille mig? Nej, ikke rigtigt. Men jeg havnede hos en ulv, der også stammede lidt. Og hvordan lyder det? Det er lettere, hvis man synger det. Er du så aktiv på udkig efter en kvinde i dit liv? Og hvordan skal hun være? Forstående. Især. Og lækker. Men hvis hun også stammer, så det tror jeg ikke, jeg kan. Hvorfor ikke? Det
sindssygt irriterende. Når man er to. Tit så har man brug for en, der kan afslutte indsætninger. Og hvis det er en anden, der også der stammer, tager det alt for lang tid. Okay. Jeg tænker på, som pirat, har man nogen tro overhovedet? Mange pirater tilbeder solen jo, simpelthen. Nå, det gør de? Ja, ja. Hvordan gør man det? Jamen, det er bare en masse solcreme på, og så ud på dækket, og lægge der. som præst, er der en form for kyskhedsløfte? Er du i cølibat som præst i din religion? Ikke frivilligt. Jeg søger også alterdrenge. Til at hjælpe i kirken under ceremonier og den slags. Og til at hjælpe med at afslutte min sætning. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig ja. Jeg tror, vi har et bundt somalier, hvis du er interesseret. For vores sidste togt. Bare de ikke er vantro. Ja, det er det faktisk ikke. Jeg kan forstå, hvad vi siger. Er der et når man dør i din tro, hvad sker der så med ens sjæl? Så stopper man fuldstændig med at stamme. Nå, det er en god kur mod at stamme. Men er der et det er noget, jeg ser meget frem til. Men er der et liv efter døden? Det har jeg faktisk ikke lige tænkt over endnu. Nej, det er sjovt, for alle andre religioner i verden er jo baseret på et liv efter døden. Så er min religion noget helt specielt. Ja. Men du har ikke en teori om, hvad der sker, når man udånder? Man kommer vel op i himlen? Hvilken himmel? Den deroppe. Jamen, der er jo en kristen himmel, der er jo Valhalla, der er jo forskellige former for himler. Det er en himmel på en sky. Ja. Så kan man sidde der. Og så er der en, der altid kan afslutte din sætning. Ja. Det er perfekt. Hvorfor det, når man har mistet sit handicap med at stamme, når man dør? Så virker det nærmere som en utrolig irriterende ting. Det er en skidegod pointe, Brian. Kender du ikke dem, der afslutter din sætning, inden du når at sige den? Nej. Nej, det er det, fordi du heller aldrig har været gift. Jeg har været gift, faktisk. Hvorfor blev du så skilt? Det er der. Fordi hun afsluttede din sætning, lige præcis. Nej, det er fordi, jeg bollede udenom. Det er nødt til, jeg kan ikke lide direkte fysisk kontakt. Jeg er nødt til at gøre det udenom. Kunne du forestille dig, Tjalfe, at have sådan en præst med på dit skib, når I engang skal ud at sejle? Ja, sagtens. Hvad vil du sætte dem til? Jamen, at være præst, altså stå og læse tekst op og sådan noget, mens vi arbejder, synes jeg, det er fint. Altså, vi har jo alle mulige former for typer med. Altså, vi jo, det er jo ikke, altså, de færreste af os, der egentlig er pirater. Vi har jo en læge med, en mekaniker og en danserinde og en kok og sådan noget. Vi har jo alle mulige former for mennesker. Jeg vil ikke med ud på det åbne hav. Hvorfor vil du ikke? Jeg bryder mig ikke om de valgtro. Hvad med Silkeborg-søerne for eksempel? Der har vi også været nogle gange. Der vil jeg gerne med. Du sagde, I havde en danser med på skibet. Er det din mor, du har taget med på skibet? Nej. Hun er død. Nå. Det er langt siden. Hvad er det så for en danser? Hvorfor har I en danser med? Jamen, det er simpelthen underholdning. Det er Bjarne, som er med, som danser, og han danser pissegodt. Og det er jo fedt at se. Vi har jo ikke forbindelse til noget internet eller tv, så vi kan gøre det. Så det er jo fedt at bare sidde og kigge på ham en aften. Og apropos Bjarne, er der slet ingen kvinder med? Nej. Hvorfor? Nej, jamen, det er fordi, det bliver noget værre bøvl. Altså, de kan jo ikke finde ud af noget som kvinder. Altså, hvor fanden deres hænder, de ser jo det jo ikke. Altså, de kan ikke gå til hånde, rigtig. Kvinder kan ikke gå til hånde? Nej, kan de ikke. Det er ikke kun mænd. Sådan det. Slut. Og hvad med under al den her efteruddannelse? Der må du da stået på nogle kvinder. Ja, nej, altså ikke i branchen. Det er bandlyst, fuldstændig. Hvad er det bedste? Jeg synes, det er enormt interessant med efteruddannelse. Hvad er ligesom det bedste kursus, du har været på? Det var faktisk et yogakursus.
over i New Orleans, hvor vi, altså hvor piratkursus, ikke, men en del af det var yoga, simpelthen. Og det var sat nemlig spændende der. Hvad er det for nogle øvelser, I lavede der? Det var jo kineseren og vandret vandmand og oprejst vandmand og fandt det her alt sammen, ikke? Det er jo sat nemlig spændende, og det giver jo en smidighed, når man så inden man skal i kamp, ikke? Så er man jo klar, så laver man lige en 3-4 solhilsner der, og det elsker vi jo, ude i solen, ikke? Så, så det var sgu egentlig ret spændende, synes jeg. New Orleans er kendt for sin voodoo. Og det er jo noget, som også man kender sig, når ved pirater, de har meget med voodoo at gøre. Ja. Er det noget, du har stiftet bekendtskab med? Ja, vi har prøvet en del, vi er ikke særlig gode til det. Altså, det er jeg sgu ikke. Hvad har I prøvet? Nej, men jeg har jo tit, altså, da det gik godt, var vi også lidt doven, så tog vi nogle gange 2 bestillinger ind, så vi ikke havde tid til det. Så prøver vi bare at lave voodoo på den ene af dem, altså på det ene skib, ikke? På deres kaptajn. Men det er jo det. Laver du så voodoo om natten? Eller voodoo om dagen? Det virker, hvad jeg synes. Ja, det synes jeg også. Jamen, det er sgu bruge i ordre. Men problemet var bare, at det tit, så kunne vi ikke... Jeg har ikke fundet ud af, hvordan man får forbindelsen til den, der ligesom skal gå ud over. Nej. Så tit, så stod for eksempel Bjarne, han stod danset, så fik han pludselig pisse ondt i knæ, fordi vi sagde, at vi sådan en dukke der, ikke altså? Ja, det var sgu... Det var lidt et problem, altså. Du har været pirat i hvor mange år, siger du var? Det har jeg ikke sagt. Hvor mange år har du været pirat? Jeg har været pirat i 17 år. I 17 år? Ja, 17-18 år, ja. Det er meget lang tid. Ja. Og hvor gammel er det, du er nu? Jeg er 43. 43? Ja. Du ser meget, meget ældre ud. Altså, du ligner jo... ens tip-oldefar. Hvordan kan det være? Det er lige timer i solen, ikke? Altså, min hud, den er jo sat med. Altså, ja? Jeg tør også meget nemt ud. Altså, jeg er virkelig... Virkelig tør hoved hele tiden. Det er ret ekstremt at se på, egentlig, når man kigger. Ja. Jeg har engang været på... Altså det, at jeg ikke har nogen pande, eller hvad? Hvad siger du? Det, at jeg ikke har nogen pande. Altså det bare går over. Jamen ja, det er muligst det første, jeg har mærke til. Ja. Jeg var for høflig til at nævne det. Hvordan kan det være, at du ikke har nogen pande? Jamen, det bliver kortet af i en kamp, jo. Så den fløj sgu. Den lå et sted op i Stockholm mange år. Det er interessant, for du fortæller os, at du kun har været i simulerede kampe. Hvordan mister man en pande i en simuleret kamp? Fordi vi bor rigtig i våben, Brian. Altså, så går det jo galt. Hvad er der så sket? Din hjerne falder vel ud, hvis du ikke har... Jamen, jeg gik jo med hånden for hovedet i 3-4 uger, og til sidst så holdt det op med blø. Altså, så, og det ser spøjs ud, det ved jeg godt. Men det er derfor, vi også går med bandana. For der er mange, der lige får klippet noget af håret. Så kan vi jo ligne rigtig bare alligevel. Jeg kan desværre sige på klokken, at vi er ved at være løbet tør for tid. Der er desværre ikke tid til at snakke mere med hverken jer to eller dig, Palle. Det er jeg meget, meget ked af. Tak fordi du kom, Palle. Det er jeg super glad for. Giv en stor hånd til Palle Strøm. Og til piraten Chalfe. Og til den stammende præst. Tak. Og ingen årsag overhovedet. Også til Brian Lykke og til Anders Fjeldsted. Og tak for i aften.